Jamen, goddag derude. Brisse her, og velkommen til endnu en video her på kanalen. Velkommen til Maskot i Silkeborg, i hvert fald Silkeborg-området, hvor Maskot Workwear, de simpelthen har hovedsæde. Og jeg skal være med i en reklamevideo for Maskot, som laver en masse arbejdstøj, og så er der faktisk en del stretch i det her tøj, så jeg er lidt spændt på at se, om det fungerer også, når man skal spille fodbold, for vi skal ind på deres lagerbygning herovre bagved, og alle mulige andre steder, og så bliver det kottet sammen til en video, der måske er 30 sekunder til et minut, og vi bruger en hel dag på at filme. I får lov til at komme med bag om det hele, så hvis I glæder jer til at se det, så like det selvfølgelig gerne, og så skal jeg selvfølgelig huske at sige, at der er noget reklame for Maskot i videoen her. Men vi skal ind, og så se på sagerne. Så er vi klar. Ja, vi er enige om, at vi er begge to enige om, at Kim han har fået det flotteste outfit indtil videre. Vi skal have mange forskellige sæt på, I kan se herovre. Så er vi klar til at gå i gang med at filme. Vi har fået sikkerhedssko på, vi har fået hele tøjet på. Og det skal siges, det er så meget svært at jonglere dem her. I kan se, der er sådan en spids, så vi har fået lov til at tage et par andre sko med os, som er lidt nemmere at i hvert fald at håndtere en bold med. Så det skulle gerne ligne i videoen, at vi bruger sikkerhedssko, men vi snyder lidt i nogle af scenerne. Så er vi kommet udenfor. Det er herovre bagved. Hen ved kranen, jeg ved ikke, om man kan se den der. Det er der, vi skal lege. Jeg tror, hele reklamevideoen kommer til at starte inde i en af de her skurvogne herovre, hvor der så er en, der skal lave en nælle på den anden. Og så løber vi så ind og skal spille en eller anden kamp herinde bagved. Jeg tror, det bliver mega, mega fedt. Det er hele dagen. Vi mødes klokken 7.30, og vi skal være her til 17.30. Hvad er på video, den der? Two touch. Two touch? Jamen, jeg har de gode sko på, ja. Så jeg må ikke tabe nu. Det er for pinligt. Vi spiller til to kun. Ja. Okay? Yes. To fejl. Ej, hvad er det? Kan han ikke bevæge sig, eller hvad? Er du ikke med mig der? Han står og plantet, det jo. Hey. Ej, to gange i streg, hold kæft. Er vi ikke ind, når du er hans? Jeg skal bare altid ud. Vips, du er tabt. Det er 100% vips. Kom igen, vips. Jeg er 100% vips. Godt kæmpet. Ja, kom igen. Prøv lige at se ham. Går han sammen med to gule mænd. Yes. Så har vi fået de første scener i hus. Jeg tror faktisk, det næste det er, at vi skal sparke bolden ind igennem derop. Det er sindssygt! Det er sindssygt! Det er sindssygt! Jeg ved ikke, om det bliver filmet her, men hvis I lige prøver at kigge herop, så kan jeg altså se, at bolden den... den formår simpelthen at dreje rundt ind i hullet op. Den her var, kan du hive i. Øj! Må prøve igen. Vi skal til at lave et mega svært skud nu, for du kan lige prøve at se. De skal prøve at slukke bolden igennem hullet der. Men jeg har lavet en aftale med kameramanden, så når det lykkes for dem at ramme, så skal han lige huske at sige, at de ikke har optaget. Så skal vi lige se deres reaktion, det bliver mega sjovt. Fuck. Nej. Hvor er det skide godt. Jeg håbede, den havde været bedre for Brian, men vi må tage, hvad vi kan få. Vi klarede den. Tog faktisk ikke så mange forsøg, som jeg regnede med i sikkerhedssko. Så det var okay. Så er vi kommet til lokation nummer 2. Det er simpelthen en stor lagerhal her, og selv en af vores statister og model, Rasmus, han kan altså også lidt med bolden. Men vi har faktisk klaret alting i sikkerhedssko indtil videre, så jeg har nogle andre sko med, men de har slet ikke været brugt. Så jeg håber, at vi kan fortsætte i den dur. Nu må vi se, hvordan vi skal her.
det bliver spændende. Vi skal jo have bolden, som jeg sparkede ind igennem. Den skal jo ind igennem her og ned i hallen her, hvis det giver mening. Den skal igennem et hul, og så her, og så skal vi jo tæmme den eller et eller andet. Så det finder vi jo nu. Og slår et hav af afleveringer hernede. Jeg ved ikke helt, om de har fået den i hus endnu, eller hvad de har dernede. Men... Den sidste så god ud herfra, men det var selvfølgelig også et godt stykke den her vej. Jeg fik at vide, at den sad i skabet. Der skal simpelthen ske det nu, at jeg har fået den dårligste rolle, der overhovedet er. Hvis I kigger ned på jorden, så er der småsten over det hele. Og nu skal jeg simpelthen lave en glidende tackling på siden af ballen. Og jeg glæder mig lidt til at se, hvordan den ser ud bagefter, men vi prøver at give det skud. Sygt dejligt gået hul på jer. Nu er jeg blevet færdig med at lave den her tackling, og jeg, altså... Lad os se... Jo, den tager okay. Så er vi færdige ved filmsted shoot nummer 2 ved den store lade, og nu er jeg faktisk lige i tvivl om, hvor vi skal hen næste gang. Men inden det, så skal vi til frokost. Og så er vejret jo faktisk super godt udenfor. Vi har stået inde i lagerbygningen, hvor det faktisk har været en lille smule køligt. Det skal siges, at det her det er filmet i marts måned, og vi har en 7-8-9 grader udenfor lige nu. Så I kan måske lægge to og to sammen, at det ikke er så varmt inde i bygningen. Men heldigvis så har vi noget godt varmt tøj på, og det der faktisk er det rigtig gode ved deres tøj, det er, at det er meget stretchy. Så det vil sige, selvom det er arbejdstøj, så kan man faktisk godt bevæge sig. Det var jeg lidt overrasket over, at man kunne spille fodbold i tøjet. Det der selvfølgelig er desværre stadigvæk, det er sikkerhedsskoene, fordi den har den her snude. Så der er nogle ting, der tager lidt flere forsøg end de andre. Men indtil videre er det faktisk gået meget godt, og vi holder nogenlunde tidsplanen, så det er fedt. Var det godt? Det var dejligt. Så er vi klar igen. Så er vi klar til en ny runde. Så er vi klar igen. Så blev der spist frokost og nyt tøj er kommet på. Jeg er lige kommet ud af det sted, hvor vi faktisk var tidligere. Nu skal vi være udenfor, og vi skal være iført det her gule reflekstøj lignende. Og det bliver spændende. Jeg ved ikke helt, hvad jeg ligner her, men det har været skide sjovt indtil videre. Det er jo meget video, der bliver lavet for meget få sekunder, kan man sige. For selve reklamevideoen bliver jo kun sådan 30, 40, måske 50 sekunder, alt afhængig af, hvad de kan få klippet sammen. Så det bliver lidt spændende at se. Jeg glæder mig i hvert fald sindssygt meget til at se resultatet. Indtil videre har vi fået lavet nogle rigtig fede skud, vi har også fået lov til at se mange af dem. Så jeg tænker kun, at det kan blive en fed video, og den skal jo vises, eller bliver vist før Superliga-kampe og Champions League-kampe, så den bliver nok set af rigtig mange af jer derude, der følger med her også, men også generelt jer, der ser fodbold, så jeg håber, at I har set den på et eller andet tidspunkt, når den her video kommer op. Men ja, det kan noget, det her. Ej, så lige når jeg filmer, så går det galt, hva'? En, der har kameraskræk. Hej, hej. Ja. Så vis, du kan. Skal du have en mere, så du har tre, eller hvad? Ja, så kom. Lad mig se. Show me. Ah, men altså. Der har vi thumbnail. Hvad kan du? Ej. Jeg ville have lagt den op på nakken, men så havde jeg givet mig i tanke, om jeg havde en hjelm på. Det er sådan noget lort, den faldt ned i øjnene på mig. Altså. Jamen det der skal ske, det er, at Nora han har fået sikkerhedssko på, og han mener, det er nemt at jonglere i sikkerhedssko. Så hvad, 10 han skal have? Han skal jonglere 10 første forsøg. Vi ved at 2 armbøjninger. Okay. Ready? Bare have 10. Det kan jeg love for jer. Mors gang. Sådan. Så skal du have 2 jo. Kom igen, Kim. Så har jeg så tabt jo. Tag 2. Det er en hård start. Så er der gode på billedet.
Jamen, nu står vi herude udenfor. Nu har vi været indenfor at filme lidt, og vi skal lave lidt forskelligt med bolden. Vi skal prøve at se, om vi kan få fyret bolden igennem en varevogn, og så skal der laves nogle tricks. Og alt i alt, jamen, så er det en dag, der er bestået af en masse tricks, som skal bruges til en reklamevideo til fodbold i Superliga, Premier League, Bundesliga osv. Så det har været mega fedt. Det skal I glæde jer til at se. Vi skal lave en scene, hvor en af os skal gribe bolden. Eller ikke gribe den, vi skal op og stå på den. Og så skal man få logoet til at blive set på en eller anden måde. Drej rundt. Ja, ja. Lille smule koldt at sidde her. Lige vinde. Og lige en tår kaffe. Yes. Bold. Så skal vi have bolden deroppe. Der er en lille smule koldt, så derfor så har jeg lige taget en hue på, men Kim, han skal lægge den op til mig, og så skal jeg... Kan vi? Ja. Det kan heller ikke være så gode, men... Skal vi lave noget lækkert her, skal han lægge den op til mig, og så skal jeg... Bum! Derop. Lige derop. Det er efter, vi har haft den her på. Det ser vist rimelig vildt ud. Det ligner jo, der er en, der er ved at skalpere dig eller et eller andet. Så er vi klar til det aller sidste shoot. Så nu skal vi have det gule tøj af, og så skal vi have noget andet på. Så har vi fået det sidste på. Tada! Så er vi klar. Vi er enige om, at Kim han har generelt fået det fede tøj på. Stop. Stop. Jeg har en situation her, efter Vips, han har fået nyt tøj på. Alene hjemme. We done. We are done for today. We are done for today. Hvad ved du, klokken er? Kvart i fem. Så er vi også færdige før tid. 45 minutter før tid. Jamen, så er vi færdige. Ja. Vi har fået noget andet tøj på. Dag. Ja, en lang dag. Startede klokken 7.30. Klokken den er altså 17.24. Ja. Tidsplanen sagde, at vi skulle slutte 17.30, så det passer jo meget godt. Ja. Det har været en lille smule køligt til tider, men vi er også kun i marts måned. Men alt i alt, så tænker jeg ikke, vi kan klage over vejret. Vi kan ikke klage over shootsene. Jeg synes, det gik rimelig hurtigt. Vi var jo lidt nervøs, om vi kunne bruge de her sikkerhedssko, fordi de er jo lidt tungere, end hvad vi er vant til, og den her snude, den er jo også lidt hårdere. Det skal det jo selvfølgelig være, når det er en sikkerhedssko, men alt i alt, så fik vi faktisk vi fik gjort det hele. Ja, vi har taget vores egen sko med, fordi at selve ude ved tæerne, hvor vi plejer at have følingen, den har man ikke på samme måde i sikkerhedssko, men vi kunne stadigvæk få det til at lykkes, så det var fedt, så det skal I virkelig glæde jer til. Den bliver mega fed, den video, der bliver lavet der. Jamen, tusind tak, fordi I har set med. Vi håber, I har nyt at se med. Husk selvfølgelig at like videoen og abonnere på kanalen. Og så kan man jo gå ind på brisjoppen.dk, hvis man har fat i noget fodboldudstyr, og ind på brisakademiet.dk, der kan man faktisk tilmelde sig vores camps rundt i landet. Det har ikke så meget med alt det, vi har lavet i dag at gøre, men kan man altså komme med til vores camps, som vi holder rundt i hele landet. Der er links til det hele ned i beskrivelsen. Og ellers så vil jeg bare sige tak for i dag, og så ses vi bare i det næste video. Og Kim, han er smuttet, så derfor er han ikke lige mere her. Vi var også trætte at høre på ham. Han har snakket hele dagen, så nu skal vi hjem.